Vi står stadig på Geberit-standen nu med Niels, og Niels, en af de andre nyheder, I har med, det er Geberit Clean Line. Ja. Og hvad specielt er der ved Clean Line? Jamen, det er en ny rende, som vi har udviklet. Hovedformålet, det er egentlig at holde vandet op i fliseniveau, i stedet for at få det ned under en rende, hvor du kan få hår og sæberester til at ligge. Så vi har prøvet at lave en rende, hvor det hele løber ovenpå og ned i et afløb, som er selvrensende. Designmæssigt så fås den i den her, som er en Clean Line 20. Vi har også en, som hedder en Clean Line 60, hvor den er lidt mere i niveau med fliser, hvor der er to render, hvor vand løber i. Her løber vandet midt på og ned til hovedrenden. Hovedideen i den her, det er egentlig, at den lægges ned fuldstændig som en flis. Fliselimen bagpå og monteret ned i fliseklæben på den her måde. Det er selvfølgelig over for en mur. Det er rimelig nemt. Justeringsmulighederne er mange. Det er fra 1,5 cm til 3,5 cm fra væggen af. 4 cm i højden kan den justeres. Og længdemæssigt, der kan man faktisk den få sin 90 cm. Og skal man bruge en kortere, kan man tage den af med en helt almindelig nedstryger. På med enden stykket igen. Og så har man den justeret ind. Så om ens bruser er 87,5 cm, eller om den er 72, så justerer man selv ind, hvordan den skal være. Vandlåsen har vi pillet lige af. Er egentlig bare en standard P-vandlås, som ligger ned under gulvet. Selvrensende, fuld flow, så man skal ikke ned og have hår op af nogen som helst steder og sådan noget. Igen, det skal være rengøringsvenligt og nemt at gøre. Det eneste installatøren gør, det er at montere den her fast ned på gulvet. Indbygningshøjde på 9 cm. Forholdsvis dejligt lavt. Det kan næsten klare alle formål der. Det eneste installatøren egentlig skal, så det er at montere den fast. Have den her mellemdel på. Og den kan så spændes fast i den pågældende højde, man har aftalt med muren. Siger, hvilken indbygningshøjde skal vi have. Og så er den faktisk klar til muren. Når han så har lavet sit membran, eller med sit betongulv, så kan han skrue overkassen af her, så der ikke er kommet byggestøv ned i det og sådan noget. Og så ligger membranen allerede på, og den er støbt ind i produktet. Der er ikke noget, der skal til at limes på med kanter eller et eller andet. Den er færdiglavet lige til at lægge ned i en vådrumsmembran, klister fast, og membranen vådrumsmembranen henover. Så har du en komplet tætning. Og det er ligegyldigt, om den ligger ude midt i lokalet eller op ad en væg. Det er samme produkt. Så et varenummer til bunden, et varenummer til toppen, og kan laves til samtlige formål med en sikker indbygning.